af de her seneste PISA-resultater. Men Danmark og Finland er to samfund, der på utrolig mange måder, især hvis vi sådan ser globalt på det, minder helt om hinanden. Altså det er, når jeg har været deroppe, så er det meget ofte, at jeg sådan tænker, når jeg har lavet det her med at sammenligne og gøre det stadigvæk meget med. Af en eller anden grund er jeg endt, det er det ikke, fordi jeg har finske forældre eller finsk venner eller noget som helst. Altså det her var et projekt, som jeg lidt tilfældigt landede i. Jeg har en baggrund som skolepsykolog og sådan noget. Så det er lidt, der er mange grunde til det, at det lige blev mig. Dem skal jeg lade være med at trætte jer med. Men tit, når jeg er deroppe, så og da jeg jo nogle gange far fra Danmark, fordi jeg kører sådan noget komparativt noget, for eksempel lige nu har jeg i gang i nogle skoler i Aalborg og nogle skoler i Helsinki, hvor de har mange tosprogede elever. Og så jeg flyver og far frem og tilbage. Nogle gange der kan jeg sådan knive mig selv i armen. Kan jeg vide, hvor jeg egentlig er henne? Er det Finland eller Danmark? Fordi der er rigtig, rigtig meget i virkeligheden, der minder om hinanden. Altså vi er meget, meget ens på alle områder. Det er jo også sådan, at Norden er helt speciel i verden ved, at vi har meget fortravlede, meget arbejdsomme børneforældre. Altså går vi bare til Tyskland for eksempel, så er det meget mere almindeligt, især længere ned sydpå i Tyskland, at kvinder går på nedsat tid og tager flere års barsel og sådan noget i de år, hvor børnene er små. Og i Norden, der har vi altså verdens mest hårdt arbejdende børneforældre. Og det er nøjagtigt de samme ting, at man laver hjemme i familierne i Finland og Danmark. Det er de samme Hennes og Mauritz ting, man køber ind, de samme computerspil, de samme serier. De så også Borgen, og de ser Matador og så videre. Så det er altså i den grad tale om, at sådan det her moderne nordiske medie- og forbrugersamfund, men også velfærdssamfund, at det er helt ens. Så det giver meget mening. Og ser vi også på folkeskolen, så har vi også meget, det minder meget om hinanden i omgangsformer, og børn, der løber i strømpesokker og siger hej og på fornavn med lærerne og sådan noget. Så der er rigtig, rigtig meget, der er ens. Og derfor har hele mit projekt også gået ud på at finde de detaljer, der så adskiller. Fordi mange af de detaljer, det er så dem, at jeg arbejder med, at dem, der tilsammen forklarer, hvorfor Finland så alligevel ligger så langt over os i mange af de her internationale sammenligninger. For det ligger nemlig på detaljeplanet. Det er nogle indslag i hverdagen, og nogle af de indslag kan vi godt lade os inspirere af. Der er noget af det, hvis nogen af jer har adgang til folkeskolen, altså det der tidsskrift, som både er elektronisk og i papir, så havde Kirsten Krog Jespersen, som er en erfaren seminarielærer inden fra Aarhus. Hun skrev en anmeldelse af den her bog i sidste uge, Verdens bedste folkeskole. Og hvor hun netop siger, at det, der er så interessant ved Finland, er, at rigtig mange af de her elementer, som man kan sige, Finland er med til at gøre forskellen, er nogle elementer, vi i forskellige grader også har i den danske folkeskole. I Finland har de bare forstærket dem noget mere, eller holdt fast i dem noget mere, eller blæst dem noget mere op. Men det er ikke noget, der er fremmed for os. Så vi skal sådan set ikke gå ud og opfinde en hel masse nye ting, for at kunne blive inspireret af dem. Men det er klart, det er også noget, jeg lægger frem til debat, fordi der kan også være noget af det, der er i Finland, som også jeg nogle gange siger, det må vi tage afstand fra. Og hvis vi siger, der er også nogle elementer i det finske samfund, som er betænkelige. For eksempel har de en mere liberal våbenlov end i USA. Det er jo derfor, man nogle gange har sådan nogle skoleskyderier deroppe. Det er jo absolut ikke noget, der er ved at skrive hjem om. Altså, man kan gå fuldstændig amok og drikke hjernen ude i weekenden, ude i en hytte og fare rundt med skarplatte våben og sådan noget der. Så det er jo ikke noget, der er ved at lade sig inspirere af. Så der er altså mange mørke sider i det finske samfund også. Men nu vil jeg altså tage fat her i aften i noget af alt det, som vi er mange, der mener, er til gavn for eleverne i folkeskolen i Finland. Det er ikke kun mig på DPU, der arbejder med det her. Der er også Jens Rasmussen, professor Jens Rasmussen, som i hvert fald inden for den pædagogiske verden er der en del, der har hørt om ham. Han har skrevet mange bøger og sådan noget. Ham arbejder jeg meget sammen med om det her, og han er også en supervisor på det her. Og der er Rune Smed, som laver noget opfølgende forskning lige nu i et Ph.D.-projekt, som følger meget op på nogle af mine hypoteser. Der er en, der hedder David Reimer, som sidder her i Aarhus. Jeg er både i Aarhus og i Emdrup, og bor jo i Odense, så jeg farer meget rundt. Men altså, vi er mange, så de pointer, jeg kommer med her, det er altså ikke bare mine, selvom at jeg er forfatter til den her bog og har brugt meget tid på det her dansk-finske. Men altså, vi er mange, der er enige om det, jeg kommer med her, så det er altså ikke bare vand, jeg hælder ud af ørerne, må jeg lige sige. Men det er klart med al forskning inden for sådan noget her, det er jo ikke det samme som forskning i, hvad skal vi sige, hvordan man kan forstærke beton eller sådan noget. Det her er jo forskning, der mere ligger op til fortolkning. Så noget som at sige noget generelt om et helt lands skolevæsen, altså Finland og Danmark, det er i sig selv lidt betænkeligt forskningsmæssigt. Så der er altså mange forbehold, man skal tage, når jeg nu kommer med mine pointer her. Men når det så er sagt, så
vil jeg selvfølgelig skærpe det lidt, sådan at det kan trænge mere ind, og I har noget at tage med i debatten her bagefter. Jeg vil sige, en hurtig indføring i alt det, jeg har lavet her, det er den første deroppe. Jeg tænker, Christian, du kan få den her PowerPoint bagefter, fordi så er der også noget opsamling på det. Men jeg har lavet sådan en, den der hedder Finsk Pædagogik, Finsk Folkeskole. Det er sådan en folioudgave på 80 sider. Så det er, hvad skal jeg sige, den hurtigt læste udgave af det foredrag, der er i dag. Og det er den lette udgave af den store, det er verdens bedste folkeskole. Så er der også lavet en film, som jeg har været med til at lave sammen med noget, der hedder Filmkompagniet, der ligger inde i Aarhus, betalt af Undervisningsministeriet. Den kan også lånes på de her CFU'er, men den kan også ses på nettet. Men man skal lige gå ind på Filmkompagniets hjemmeside. Der ligger der faktisk en film, hvor rigtig meget af det, jeg siger her, bliver vist på film, hvor Marianne Rasmussen og et par finske filmfolk har været rundt på nogle skoler i Finland sammen med mig og lavet den her film for det danske undervisningsministerium. Og så det, jeg arbejder meget lige med nu omkring det dansk-finske, det er 2 emner. Det ene er det med ghettoskoler, og det andet er det her med undervisningsassistenter, som vi har forsøg med i Danmark også i mange kommuner. Godt. Det er sådan, jeg skal ikke trætte jer med alt det her PISA, fordi det er jo bare derfor, at der er blevet sat fokus på Finland. For det er jo ikke bare mig, der er jo masser af andre. Der er tyskere, polakker, brasilianere, japanere, alle mulige, der render rundt op i Finland med kameraer, interviewer, lærere, elever, forældre og alt muligt, fordi de jo i mange år har ligget rigtig godt, ikke bare i PISA, men også i PIRLS og TIMSS og masser af andre af sådan nogle internationale undersøgelser. For havde det bare været PISA, så kunne vi jo ligesom have afvist det med, jamen PISA, der er sådan en særlig PISA-verden, og det er OECD, og der er meget økonomitænkning og sådan noget. Så derfor har det nok ikke været så interessant. Men vi kan sige, det er jo også alle de andre måder, at man har undersøgt uddannelse og skole på. Selv sådan en som Thomas Sie fra Tyskland, som arbejder med sådan en samfundskritisk tilgang, har peget meget på den finske skole som en af de bedste. Vi havde Newsweek her, der lavede en stor undersøgelse i efteråret 2010, hvor man lagde meget mere vægt på sådan noget som trivsel og sådan nogle ting, altså bløde ting. Og også der blev Finland nummer 1. Det er det nummer af Newsweek, der udkom 30. august sidste år. Så vi har altså rigtig meget gennem årtier, det går faktisk helt tilbage til 80'erne, at finnerne ligger helt i top, når det drejer sig om uddannelse og når det drejer sig om skole. Og I kan se her, det er læsning her i 2009, og det er finnerne den mørkeblå deroppe, og de bliver bare ved med at ligge pænt foran os andre. Og vi andre, nu taler om vi andre, det er de andre nordiske lande, fordi det er det, jeg mener, der giver mening. Det giver ikke ret meget mening at sammenligne os med Kina, for vi har ikke et samfund som Kina. Vi har ikke en arbejdsmoral, vi har ikke et samfund, hvor alle arbejder 80 timer til 5 kroner i timen og sådan noget. Så vi har et nordisk velfærdssamfund, og der giver det mening, at vi sammenligner med andre. En anden ting, der forener de nordiske lande, er jo det med enhedsskoletanken. Det har man jo ikke ret mange andre steder i verden. Går vi bare syd for grænsen igen til Tyskland, der deler man jo børn op i forskellige linjer ret hurtigt. Så vi har det her med enhedsskoletanken, at man følges ad i 9 år, og at man i folkeskolen i princippet går sammen med de børn, man bor i kvarter med, og ikke bliver streamet ud i linjer og sådan noget. Så der er altså, det er der, at det mest giver mening, og sådan arbejder vi meget med i de miljøer i Danmark, hvor vi laver de her internationale ting, at det er de nordiske tal, der er de mest interessante. Men I kan se, at de 4 nordiske lande ligger sådan meget pænt sammen, og så ligger finnerne deroppe. Og hvorfor gør de så det? Hvordan kan det være, når de i øvrigt ligner os så meget, at de på den måde ligger deroppe? Og hvorfor er det så lidt irriterende for os andre, at OECD for eksempel peger på det her med, at de er verdens bedste? Vi skal lige prøve at se på, hvorfor de peger på det. Det er både det der med high quality og high equity. Så det handler altså om, at når vi ser på tværs af alle de her mange undersøgelser, hvor finnerne ligger godt i toppen, så er det både kvaliteten af undervisningen, kvaliteten af uddannelserne, der er helt i top. Og nu når jeg siger undervisning og uddannelse, så er det folkeskolen, jeg beskæftiger mig med, og det vi er interesseret i her også i dag i den her sammenhæng. Så det er kvaliteten i undervisningen, og det andet det er equity, det vil sige, det er folkeskolens, eller skole, det er jo grundskolen, for der er også private og friskoler med i de her undersøgelser. Det er hele grundskoleområdet, men undersøgt, der er så bare ikke nogen private og friskoler i Finland, der er ved at skrive hjem om. Altså det er noget med 1% eller sådan noget af befolkningen, der går, eller børnene, der går i private og friskoler. Men de er med, på samme måde bliver de trukket ud. Men high equity, det betyder den lighedsskabende effekt af skolegangen. Sagt med andre ord, evnen til at få de vanskelige og marginaliserede grupper i samfundet trukket højere op via skolen.
Altså elever, der kommer fra en svag socioøkonomisk baggrund, som det hedder i PISA-sprog. Altså elever for eksempel med forældre, der er indvandrere, eller elever af enlige forældre, elever af forældre, der er kriminelle og alt sådan noget. Der lykkes det finnerne langt mere end vi andre via skolegang at få løftet børn fra sådan nogle familier op til et højere niveau. Altså de ikke bliver trukket ned i sumpen af de baggrundsfaktorer, der er til stede i deres liv. Så det er også det med at bryde negativ social arv, det er de rigtig gode til, og det er i virkeligheden det, der giver dem den her topplacering. Fordi de har ikke nær så stor en bund, som vi har, og de har i øvrigt også en større top. Så det vil sige, at de er både bedre til at få den svage gruppe med, og samtidig bedre til at dyrke de dygtige. Vi kan se det her, at det er på de her tal, det er det begreb, der hedder low achievers i PISA-sprog. Det vil sige, rent udsagt, almindelige børn, der ikke rigtig lærer noget af 9 års skolegang. Der er altså ikke tale om diagnosebørn med ADHD eller Asperger eller Tourette-syndrom og sådan nogle ting. Det er altså almindelige børn, der bare har gået 9 år i skole og ikke lært ret meget. Og der har vi, som I kan se, desværre nogle meget store tal. Nu er det her 2006-tallet, men de er nogenlunde de samme. Nu jeg har en slide lige om lidt, hvor der er lidt korrektion. Men det er heller ikke så meget lige det præcise tal. Men den danske og finske sammenligning er stadigvæk den her, at vi ligger, som I kan se på naturfag, med 18,6, og finnerne ligger med 4,1. Altså andel af elever i 9. klasse, som falder ud med nogen. Altså man kan se på de her PISA-prøver, at de faktisk ikke rigtig har lært noget. Og der har vi altså en meget stor, tung gruppe der, men det er jo det samme i Norge, Sverige og Island. Så det er ikke fordi, at vi i Danmark er specielt dårlige. Det er bare sådan en almindelig europæisk standard. Masser af andre europæiske lande har det samme fænomen. Tyskland og Frankrig og England og USA. Vi har jo bare måske haft en historie om, at vi for eksempel var bedre end USA til sådan noget her med at få de svage med. Det er vi bare ikke. Men finnerne er det altså. Og der kan vi se, så kan man jo komme med den indvending, det er jo fordi, de ikke har så mange indvandrere. Men det har de altså, især nu i 2009-tallene. Der har det udlignet så meget mere. I kan se her, i 2006, ligger vi på 7,6% af børn i folkeskolen, der er børn af indvandrere eller flygtninge, og i Finland er kun 2,8%. Men I kan se, selvom det var sådan, at alle indvandrerbørn var dem, der var de svage, så ville det alligevel slet ikke kunne forklare forskellene. Men nu er det bare sådan, at det slet ikke er længere, at man bare kan sige, at alle indvandrerbørn er dem, der er low achievers. Der er faktisk nogle af dem, der er high achievers. Så altså, det er i hvert fald helt klart, at vi kan ikke bruge den forklaring. Så hvad er det så, der gør, at de er så gode finnerne? Det er noget af det, jeg vil komme ind på. Her er 2009-tallene. Og jeg vil ikke trætte jer med, at vi har lidt travlt i dag, så lad os lade være med at gå ind i alle de her tal. Det er så bare en korrektion af det nye.